Jo, hvad så, gutter? I denne video, der er vi med tilbage noget med, noget Minecraft. Og ved hvad, gutter? Nu skal vi lige have chancen til at load her. Så jeg har nemlig fået endelig taget mig sammen til at installere Sodium. Fordi Optifine, altså, ja, Optifine er selvfølgelig rigtig god, men altså, når jeg nu lige researchede om alt det Optifine alt det Sodium egentlig kunne download, som Optifine allerede havde, så tænkte jeg jo faktisk, at altså, hvorfor ikke download Sodium så? Så det man gjort. Jeg downloader alle mulige mods til at høje FPS, altså lige nu så kører jeg kun 100, men altså jeg ved ikke, hvorfor kører jeg kun 100? Så er jeg kører sådan 200-300 stykker. Vi sætter den op til 256 chunks. Og sådan her. Så kan man bare se alt herfra. Det er engang 256 chunks det her. Hvad gør? Region keep distance. Det er også lige meget. Clouds skal være fast. Der er ikke nogen clouds. Nå, skal vi sætte richnessen på 32. Men hvad? Nå ja. Ja. Det er okay, det var ikke helt godt. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Helt jeg poster det der. Jeg har min chunks på 32. Og jeg kører stadig 150 fps der omkring. Det er faktisk rimelig godt. Så vi så i første afsnit, der kørte jeg 510 fps, hvis jeg havde den på 32 chunks. Så de monster, de har jo gjort i hvert fald et eller andet godt. Men jeg tror bare, jeg sætter ned på, jeg havde ikke på 20 måske, fordi det lægger sig en lille smule. Så ja, med den her video, der skal vi simpelthen få exploret i neder, havde jeg egentlig tænkt mig. Fordi nu, vi fik jo obsidian nok til nederportal i sidste afsnit. Så lad os egentlig bare gøre os klar til neder, og så er jeg straks tilbage. Så vi kan craftet nogle pickaxes her. Så vi har 3 pickaxes og 2 økser. Og jeg prøver lige at smide alle mine materialer her i. Det er lige til at starte med. Og alt det jeg har i. Leaves. Glass panes. Glass. Ruttet. Og når jeg skal sgu have en båd, jeg kan ikke waterboy clutch nede. Hvad tænker jeg lige på? Joink. Båd her til os. Måske skulle vi også lige have noget med. Bare lige måske. Måske skal vi ud og få skaffet noget med. Har vi fået noget med? Har vi det ikke? Vi har læder, det er det eneste vi har. Så har vi selvfølgelig golden apples, men ja, det kan vi sgu bruge. Lige sige, vi har brændt noget, altså. My god. Nå, det er lige ude på madjagt her, så igen er jeg straks tilbage.
Og sådan der. Det var den sidste ko. Så jeg tror faktisk bare, vi smutter hjem. Hjem. Fornem skal vi ikke dræbe, det behøver vi ikke. De giver lidt ikke så meget mad. Alligevel. Eller ikke lige det bedste mad. Så ja, vi fik skaffet over en halv stak pork chops. Og 25 beef. Det var da rigtig godt. Så vi går. Oh my god, jeg sover. Og så lad os bare lige ned og få smeltet vores kød. Hvem vi skal lige noget kul først. Sådan der. Så er maden køkket. Jeg har også en rigtig god del. Altså vandspænding kan jeg tage med, for jeg bruge den til en skid. Og der er blæder her. Sagtens behøver jeg heller ikke helt af med. Stikkensne. Ja, okay, se. Godt. Måske skulle vi flere torches med, by the way. For man ved aldrig, hvad det vi opdager. Sådan der. Så er vi vist klar. Ved at vandspil, jeg tror for... det er bare dumt. Men giver faktisk også ved at gå i stykker. Oh my god, det er ikke godt det her. Det koster fandme meget. Altså. Men vi skal også nok få skaffet det igen lovligt. Alt det jern, jeg synes bruger. Oh my god. Vi har lige 2 til ekstra. Hvis det går galt. Lad os gå ind. Nu fik vi jo også set vores dårlige spawn. Så det var ikke så godt. Jeg tager også lige koordinater af det her. Hvad er det? 5 til 5, 3. Nå. Nu skal vi lige finde det der gode steder. Hvor var det nu henne? Det der gode sted er jo ikke så godt, men den lille ravine der vi fandt. Det var herinde. Jeg ved ikke altså. Skal vi prøve at mine ud eller? Det ligner ikke helt at... Nu skal jeg ikke lige helt ned. Hvad er der herinde? Det var der vi kom fra. Wow. Der skal vist være noget. Oh my god. Der skal bare være en udgang. Please. Nej! Kan det bare spawn her? Oh. What? Hvad biome var vi i? Var vi i Crimson? Ej, okay, hvad er det her for noget? Ved du hvad? Vi går... Oh my... Hey! Chill! Det var min økse gik i stykker.
Holy shit. Du kan ikke bare lige sådan spawn der. En fed. Oh my god, jeez. Hvorfor skulle du også lige blokke mig der? Nej, shit, jeg tager pis på mig. Oh. Hvad er han? Hold up. Hvad lagde jeg os på, vi er på dag? 89, der er der ikke så meget her. Hvad er der? Nej. Ved du hvad? Jeg prøver lige at gå tilbage af. Prøv måske at komme lidt længere ned. Prøv bare mine herfra eller noget. Hvad jeg laver for nu? 86 stadigvæk, så det er et langt drop. Ja. Vi miner herfra. Vi laver sådan et tegn på det her. Ja. Så er det bare. Jeg stiger afsted. Oh my. Hvor man den her vej? Det sker. Seriøst, et og en skid her, ikke? Altså, hvad er det for et spawn, jeg har fået mig? Det er sgu godt. Hele vejen tilbage igen, så. Bare prøve at dig straight down, eller hvad? Se, her har jeg noget. Noget spændende hernede. Jeg tror faktisk, jeg går op og henter ladders. Op og craft nogle ladders, og så bare gå den vej ned. Vi må prøve med 27. Og så må vi se, om det virker. Eller om det er nok. Jeg tror jeg svært ikke, men altså. Jeg håber selvfølgelig gerne på det. Her det burde gerne være safe. Wish me luck. Yep, vi går ned. Der er bare så mange. Oh my. Det kan meget skade det der. Så meget skade. Oh my god. Og så er jeg sådan set bare. Ja, op. Så er bare en lille platform heroppe. Så vi her skal godt lige lave en lille staircase op. Men så når vi kommer op herfra, det har vi så ikke lige nok til. Fjerner det her. Jeg gør det så safe som muligt. Nogensinde kan. Nå, men jeg tror lige vi tager koordinater af det her i stedet for.
Lad mig lige hurtigt. Har vi sikkerhed? Oh, okay. Der har vi også. Der var noget. Måske skulle vi egentlig have vores chunks helt op nu. Men se om det kommer til at blive bedre. Tror jeg ikke det gør, men altså. Ved hvad? Vi bare få exploret. Få exploret. Det er bare ikke mere at give slip på shift-knappen. Det er rigtig vigtigt, tak. Okay, ny stikblok frem. Oh my god. Så er bare... videre. Det bliver fandme også et mark der at komme hjem egentlig. Løb! For helvede, der løb! Hvor? Ah! Bare løb, ikke stop. Løb. Soul Sand, nice. Det er vigtigt. God, jeg hører bare alle mulige. Ja, der er de gæstene. Det sutter. Ja, kan du komme væk? Se, det er næsten mit yndlingsbiome. Soul Sand biome. Jeg er så... Nej, der er så også Salt biome herinde. Oh my god. Kan jeg ikke lige komme ned på en god måde? Ja tak. Der er vist nogle despawner der. Det er herhen hurtigt. Okay. Vi er nede nu. Det er det til. Prøv lige. Chunks der her. Disable. Nu prøver jeg bare lige at sætte den der på fuld. Yes, man! Hvor er det vigtigt. Det er lækkert det her. Jeg vil ikke kalde det snyd, men altså. Jeg var bedre. Hvad skal jeg sige? For helvede også da! Nej. Jeg forstår det ikke. Basalt biome. Hvad fanden er der overhovedet godt i basalt biome? Helt seriøst. Altså prøv lige at tænke på det. Det eneste er det magma cubes. Ellers er det også bare lort. Ja. Der er jo ingen forces, ingen bastions, der spawner i basalt biome. Eller mig at tage fejl. Jeg har bare aldrig prøvet det før. Og det er seriøst så fucking nederen. Og jeg kom ikke. Og for kom de igennem det. Oh my god. Og så man har ingen light, du så det jo ren lort der. Ja. Kom igennem det her biome her. Blocks.
Det er for vigtigt. Bare blot lige nu. Alt andet så er så ligegyldigt. Ja tak. Solsand biome. Gå væk, gå væk, gå væk, gå væk. Hun kan lide dig. Hvad laver jeg? Oh my god, prøv at tænke, jeg skal tilbage til der. Nej, det gør jeg fandme ikke. Hvor skal jeg hen nu egentlig? Au. Au. Du styrer dig. For helvede op. Nå, det er bastion. Skal vi loote den, gutter? Et slag med Bruden. Brudens X. Eller Brudens økse. Så er det ud. Det er fandme risky, men altså. Lad os køre ned. Vi har heller ikke en treasure base, synes jeg, så... Altså overhovedet værd at loot det. Der er selvfølgelig ancient debris, det er ret i, men altså... Ej, det vil jeg sgu lidt sige, simpelthen, det er ikke nyttigt. Altså, der er... en 90% chance på, at jeg er sådan... jeg dør. Det gider jeg ikke lige helt. Hvis bare går ind til Fortress eller så... ja, der er sgu en sprung lige deroppe, kan du se. Hvordan kommer jeg lige derhen så? Hvis jeg tager den der vej... Tror jeg. Tag den her vej, jeg går tilbage igen. Kan lige komme lidt hurtigere frem her. Så hvis jeg... tror faktisk jeg skal have mig nogle blocks 5 skal jeg simpelthen have. Jeg har min pik, jeg har en ekstra en med, det er rigtigt. Damn, er det endnu et fortress, eller er det bare mig? Eller er den bare stor? Den er sådan et heldigt basalt biome, så jeg kan ikke helt lave Wither Skeleton farm her. Det er lidt noget lort. Jeg vil bare finde en ny en. Jeg synes, hvad fanden gør jeg egentlig her? Jeg skal have nogle flere blocks. Det er jeg simpelthen nødt til. Jeg skal ikke leve med 28 blocks kun. Oh my god. Oh my god, jeg synes der er så meget. Eller så mange. So what? Vi går der. Allerede, vi går herned, vi går herned. Prøv at vente. Jeg skal lige få rulle. Jeg skulle lige rulle mit vindue ned. Så jeg kunne se en lille smule bedre. Det er stadig bare så mørkt. Oh my god. Fint, vi er inde.
A terrible fortress. Det er fandme et terrible og kæmpe fortress på samme tid. Vi vil også meget gerne have netherwardsene. Oh my god, der er sgu en. Yes, mand. Der er mange. Det var en. Nice. To. Lad os lige blokke af her, så de ikke... Okay, de kan vist ikke komme i kæmpe der hul. Luk lige af her. Ja, der kommer de. Her skal vi også lige blokke af. Jeg ved aldrig om... Ja. Oh my god. Endnu en død. Det var 4. Det var 5. Jeg er heldig. Ja. Det var 6. Come on, Arnold. Kom. Yep. Men jeg tror også, de fikset buggen. Med at den ikke brænder så lang tid. Når man bliver ramt af de her blazes. De kan faktisk godt. de kan faktisk godt komme herop. Jeg er en idiot. Jeg gider heller ikke helt til at udrydde. Udrydde stedet, så det spawner hurtigere. Jeg tager det gerne med ro. Altså, nu har vi fundet det, vi skal have level 1 efter. Så nu er der ikke helt andet. Der var 4. Der var 5. 4. Det var 7. Okay, de er alle sammen one hit. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, jeg fik så kun 1 ud af de 5 der. Det er selvfølgelig uheldigt. Jeg tror faktisk, at der var en keys, hvis jeg ikke tager fejl. Der skal vi også ind og loot. Vi skal fandme loot hele stedet, altså. Selvom det er kæmpe, så looter vi det. Hvor mange er det egentlig, man skal bruge? Jeg tror, hvis jeg har rigeligt nok. Skal vi sige 15? Så smutter vi. Og her er 15, så smutter jeg. Eller så stopper jeg bare med at mine. Eller få skaffet blaze rods. Men min økse, den her sgu da ikke så godt. Nu venter vi lige til at se, om der sker noget. Kom igen. Lige en, så ja. 10, så smutter jeg sgu. Jeg siger afsted. Der er witherskeleton over. Skal jeg lige få skaffet et hoved her? Hoved? Det var for sødt vejr, ikke? Men altså. En kiste der. Ja, jeg tager det. Der var netherwater. Det var dejligt. Oh my god, jeg skulle væk. Må jeg lige få mine det her i fred her. Ja. Skidt på. Der er endnu en kiste her. Ja, jeg tager guldet. Det dækker. Jeg tager... Jeg gider simpelthen ikke alt det andet. Men... Okay. Men hjernen, jeg tager det. Så kan jeg endelig få
ny Iron Pick. Nej, Iron X, hvis den går i stykker. Og 3 kan jeg jo sagtens skaffe herinde. Det er jo intet problem. Diamonds, dem kunne jeg virkelig også godt bruge. Jeg sidder bare og camper. En lille campegud. Nej, det var min... Ja, kan I fight, kan. Får du en kiste? Ja, tak, man. Diamonds. Endnu en. Ah. Nå, men så er ovenpå. Oh my god. Jeez. Det var altså. Oh my god. Oh my god! Kan ikke spise! Spis! Var der noget godt heroppe? Det var der ikke engang. Det var der et kæmpe åben område. Hvad er der her? Det er også en blinkyd eller hvad? En kiste? Oh my. Wait, god. Hoved. Jeg tager kullet med hjem, det er noget, det gør jeg. Altså, hvorfor ikke? Oh my. Fuck! Min stemme. Yep. Tryk dig af. Skidt på. Din sorte skelet. Stille og rolig. Ingen stress. Der er ingen stress her. Eller hvad? Oh my god. En gang. Damn. Hvorfor en så lang? Altså, når er det her? Det er herud til. Jeg har ikke brug for den, vi kan bare smadre den. Hvorfor ikke? Ja. Det er sjovt nok. Der er jo ikke nede. Der har jo ikke været nede. Det er bare pælt. Ej, det kan jeg godt forstå, at vi ikke har været dernede, så. Nu er der ikke nogen gang dernede til. Det var bare en blinkede. Jeg ved ikke, skal vi sige det var det? Altså, nu. Nu er jeg i hvert fald den, der er skrevet herfra. Og så kan det godt være, at vi lige skal... Det er fandme risky, men altså lige... tage en lille smule hen til base nu. Altså. Hvorfor ikke? Det kan da være hygge nok. Ja. Kom, må jeg få achievement? Må jeg få achievement? Må jeg få achievement? For helvede så. Nu er 2 der skyder efter mig. Kom. Kom nu. Der. Kom. Hvad? Tak for det. Der kom jeg også lige til 30. Damn. Nå, men vi lige skal bare prøve så at komme hjem af, men så stadig få exploret det vi kommer forbi. Fordi altså, jeg er sgu ikke færdig nede. Jeg vil gerne se om vi kan få lootet endnu fortress. Det er fandme risky det her, jeg gør. Men altså, jeg gør det for lootets skyld. Jeg vil gerne have noget mere loot. Ja,
Vi mangler sgu ind nu. Ja, der hørte jeg allerede en brood. Nice. Især i de her små gange her. Der kan jeg især gemme sig en brood. Lige her, goddag. Der. Ja. Nemlig. Det jeg siger. Fuck, mand. Vi prøver måske at lade være med at gå ind på gangene, og så bare... Måske den her vej. Men er det just neden? Jeg kan godt se, at det ikke... Den kiste, den lukker mig rigtig meget. Altså, den siger bare, at come here. Come here, Toby. Men bare, jeg ved bare, når jeg hopper derned, så er alle brusene bare efter mig. Fuck, man. Hvordan kommer jeg ned? Gutter. Hjælp mig lige. Der er selvfølgelig en guldblok dernede. Den slime hørte jeg godt. Den skal fandme langt. Oh my god, hvad skyder jeg efter? Oh my god, hvad laver I dernede? Lukket af her. Så mangler vi noget basalt her. Indtil vi har en god del. Jeg ved ikke hvorfor fanden jeg gør det her. Men altså. Content. Ja, næsten. Hvad jeg sige? Ved det. Ej, vi tager det stille og roligt. Herover. Golden apple, der vil jeg gerne med. Giv mig. What dang? Hvad laver I dernede? Guldblokken der. Hvis jeg lige møder en brood lige her. Nu. Så går jeg fandme med mig. I sidder bare stok der. Ej, jeg synes ikke mere det var den eneste kiste der var. Tag mig igen. Nej, jeg synes, der er ingen der. Så kan jeg. Soul speed. Nu er jeg scrap. Bedre firespækken den tager jeg så simpelthen. Det gør jeg. Nu har vi et sværd i mindste. Burde der skulle være endnu en dobbeltkiste? Det burde der næsten bare være. Du kan gå langt væk, du kan. Hvordan rammer den lige mellem mig? Jeg leder bare efter en kiste her, ikke? Der skulle jeg ikke noget. Ved du hvad? Skal jeg bare smutte nu? Det kan jeg virkelig ikke gøre. Jeg ved ikke, hvor jeg skal smutte hen. Der kastes overalt. Det er fuck, man. Kom.
Jeg er ikke bange for dig. Hvad? Oh my fucking car! Jeg dør snart. Ja tak, man. Skidt på din store hvide klump. Ding dong. Hop for helvede. Øj, mis. Ja. Så er det bare hjem. Jeg skal ikke være en del af det her mere. Hjem. Oh my god. Oj! Gutter. Tænker I det samme, som jeg tænker på? Der skal fandme lootes. Det skal der. Der skal lootes. Så. Det er treasure bastion. Men fuck, der er fandme pickings overalt, mand. Jeg kan se det, jo. Hallo? Så kan ikke nå mig, kan det ikke? Nej, det kan det ikke. Fucking 200. Outplayed. En død. Yes, man. Den anden død. Oh! And she's tripled eller noget. Det er de fandme. Hvor er det lækkert. Det er loot det her. Oh! Ancient debris. Ancient debris. Det var fandme en kinda lort kiste der. Hvad egentlig? Oh my god. Giv mig så her, giv mig så her. Lille piglin. Men ja. Ja, det er hvor er der endnu en? My King God Shoes. Hvad sker der? Er det ikke treasure bastion nu? Det er jeg da ret sikker på, det er. Nej, det er det sgu da ikke. Ikke hvis den har. Videre til det der andet bastion der. Det skal jeg fandme også få lootet. Oj, vent. Please. For guds skyld. Ha' noget godt. Oh. Tag alle golden carriesne. Oh my god. Oh. Hvad er det for en gudkiste? Vi skal ikke have pile med. Ved du hvad? Jeg gider ikke loot med. Nu skal jeg bare hjem. Nu skal jeg simpelthen bare hjem. Hjem. Hvordan? Fuck. God, det gav mig et chok. Nu skal jeg simpelthen bare hjem. She's fucked, man. Hvad er det der for et... Nå. Hjem herop. Lad os bare... Kom hjem. God, quick. Det gjorde meget skade, det der. Oh my god. Vi burde snart gerne være her, altså. Det er koordinat... her. Ja, blinde. Nice. Vi er hjemme. Det var en lang tur, det der. Hvor er min pickaxe? Og økse simpelthen bare long gone. Vi skjold det her stadigvæk med 23 ability tilbage.
I skal bare smide, altså. Jeg kan ikke engang beholde den. Jeg bløjer mig op af, for jeg har ingen pickaxe. Alt det er bare long gone. Og min chestplate. Det er simpelthen også væk. Home. Sweet home. Og selvfølgelig den net. Og plus det regner. Tak for lort. Skal have en god omgang søvn her. Hvor føles det bare dejligt. Nice. Oh my god, tjøs. Hjemme. Der er så mange ting, jeg skal lige nu. Først skal jeg lige smuldret alt, hvad synes det her er. Jeg tror vi mit kul, det er rigtigt. Asian Debris, det skal simpelthen blive smeltet nu. Med det samme. Så hold nu kæft. 5 stykker, og så plus 1 scraps. 3 scraps. 8. Det er 2 ingots. Hvor er det dejligt. Det er 2 ingots. Det kunne heller ikke blive bedre, synes. Oh my god. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det for, men altså. Jeg er overrasket over, at jeg ikke døde. Det er jeg simpelthen nødt til at sige. Og jeg fik også et stykke. Her det er meget iron, jeg har. Vi skal også lave bookshelves. Hvorfor har mit hus ikke et enchantment table? Det er jeg meget skuffet over. Det bliver sgu det her lille hvedested derude. Det er nødt til. Det bliver enchantment-rummet. Så jeg har sgu ikke brug for hvede. Altså, come on. Jeg er ikke vegetar, ikke? Jeg har godt leverbøffer. Næsten stack seed, men hvad? Fik I bare lige for det? Det har jeg mindet. Det gjorde jeg vist. Jeg har 5 blocks guld. Oh my god, yes. Jeg har så meget godt stuff på mig lige nu. Hvad skal jeg gøre med alt det her? Altså, jeg har en god idé. Jeg har en rigtig god idé. Så alle mine gode ting her. Gode, jo, men altså. Mendingbundet havde jeg også lige glemt. Inden vi laver raid, så er vi simpelthen nødt til at få brugt mine levels. Fordi måske laver vi raid næste gang. Det kan faktisk godt være. Det overvejer jeg faktisk meget at gøre. Men ja. Her har jeg selvfølgelig min diamond pickaxe. Okay, diamonds her, iron her. Min breeze rods her, blaze rods her. Men jeg kan også godt lave raid nu, men jeg er bare bange for at dø. Fordi der er nogle rigtig stærke raids, der er. Og mig med en gang chaseblade. Så kommer det i hvert fald ikke til at gå særlig godt. Vi har også lige så slemt mine. Fuck man, det her er ikke engang det jeg glemte alt om. Så jeg tror simpelthen at jeg afslutter min video nu. Det var rigtig hyggeligt. Og hvad er I nede? Eller noget, men altså vi fik det vi skulle det vi ledte efter. Vi fik faktisk mange ting. Blade rodsene, som der selvfølgelig var det vigtigste. Og så fik vi så også skaffet selvfølgelig 2 ingots, nether ingots. Og en smithing template. Så jeg selvfølgelig kan få netherite gear. Så ja, i næste afsnit har jeg selvfølgelig planer
Men der kommer så til at gå, det ved jeg ikke. Ja. Ja, jeg får jo ikke uploadet. Jeg får uploadet den her video i dag. Og så får jeg ikke uploadet inden jeg tager afsted på ferie. Måske nogle shorts af Rocket League. Men ikke Minecraft desværre. Så der går i hvert fald et stykke tid før der kommer Minecraft uploads. Minecraft video op igen. Men ja. Det er simpelthen det jeg havde at sige til jer i dag. Så vi ses simpelthen i næste afsnit. Om lang tid. Så ja. Vi ses simpelthen. Hej hej.